Hej folkens, det er Klovnefisken Klub sammen med Okke, EP3. Sig hej Oscar. Sig hej Oscar. Sig hej Oscar. Når er vi en ny episode? Ja, det er... Hej. Fuck, hvor er du dum. Tak. Det er sådan, jeg lever. Jeg går lige ned med mit guld i min kiste. Eller i vores kiste, hedder det så. Ja. Ja, lys. Hvorfor skal det altid være din kiste? Det er fordi jeg godt kan lide, når det er min kiste. Won't you say? Hvor er du henne, Oscar? Jeg er nede og prøve at finde det der diamant. Nå, men det gider vi ikke at vide, hvor jeg er. Vi skal vide det. Nej. Jo. Ham der Lucas Graham, ikke? Ham der, han synes bare, nu brokker min op igen. Hvorfor brokker min så meget op, mand? Jeg kan ikke gøre for det. Det er totalt lol. Disconnect. Vi har godt nok et dårligt Minecraft-system. Jeg skal sgu lige sådan der. Flot, du kan finde ud af at gå i lag. Den er fucking dårlig. Kan jeg? Okay, jeg begynder bare så småt og hvad hedder det, at grave videre på min og folkens. Hvis I ikke synes det er sjovt, så spol. Og hvis der er nogen, der gerne vil, hvad hedder det, og at vi skal prøve jeres slags server, så vil vi rigtig gerne. Så skal de også bare være gode. Ikke Oscar? Ja. Og så, Jo, vi skal være mega gode. og hvis der er nogen, der vil være med, så vil vi måske godt. Nej, det er kun måske, Ja. at de må være med. Ja. At vi skal også lige tale lidt om det. Ja. Vi skal også lige tale om I sej nok til at være med i Klovnefisken Klub. Det skal ikke bare være det der. Hvor gammel er du? Og synes du, jeg er sej? Så er du med. Så er man med. Nej, det er det ikke. Jo. Nej, fordi nu ved de det nemlig. Han skal bare kunne spille Minecraft. Og så skal Og ikke være noob som Magnus. Nej, men med Magnus. Det er dig. Ja, nå ja. Jeg er ikke nogen noob. Kun lidt. Nej. Jo. Jeg er ikke noob. Hvordan laver man sådan en netherportal? Du tager noget vand og hælder ud over lava, og så tager du sådan en diamond pickaxe, og så hakker det, og så når du har gjort det, lavet sådan, Hvad hakker man? du hakker det der, du får bagefter. Hvad får jeg fra det? Ja, det kan jeg sgu da ikke huske, hvad hedder. Det skal du jo så ligesom vide. Fuck, jeg har fundet meget redstone. Og skal jeg have 35 redstone. Jeg har 64 og 49. Okay. Jeg vil bare så gerne finde det diamant. Jamen, det kan være, at den ikke gider at finde dig, eller... What? Så fucking fedt ud det her. Okay, hvad synes I? Synes I Lucas Graham, han er grim?
Eller han er pæn. Graham. Jeg fandt det. Synes du, han er pæn med lang hår, eller pæn med kort hår, Oscar? Jeg kan ikke få det. Der er ikke engang kylling. Den æder jeg da lige. Selvom jeg er fuld. Prøv at se den der Never Botanic, den har jeg helt selv lavet. Du er sød. Det er slet ikke Oscar. Nej, jeg er ved at gå ind i den. Det vil jeg helst ikke. Fordi det vil jeg bare ikke lige nu. Men okay, Oscar må godt få ære for at lave den, fordi den er også skæv. Tak. Er den ikke? Nej. Det ligner det var. Det kan jeg ikke gøre for. Nej, det er den ikke alligevel. Det troede jeg var. Det ligner det lidt. Nu har jeg 3 diamant. Og sådan her. Sådan der. Skal vi... Prøv at komme ned i, hvad hedder det? I den der lange gang i minen. Den er jo... Der har næsten lige været jo. Er du dernede? Ja. Er du sikker? Jeg kan nemlig ikke se de der. Kan du se dem? Nej, jeg kan ikke se dig. Der er altså ikke nogen. Ellers er den her gang bare meget lang. Ja. Lol, så dukker okay, du. så prøv at komme med mig. Det var sådan lige for sjov, jeg gravede. Så kom der et world hole lige her. Det er det så ikke nu. Stop, du må ikke gå mere. Jeg kommer nu. Okay, prøv at se, så kom der et world hole lige her. Ja. Så disconnected, så graver jeg her. Ja. Og så prøver jeg at komme og kigge. Det var for at finde det. Jeg fatter ikke, hvad er det der sejt? Jeg har 3 diamant. Tillykke. Ej, det er faktisk ret godt gået. Alt det her arbejde på 3 diamant. Alt det her lort bare for 3 diamant. Ja. Jo. Nå, jeg har fundet lava. Nu vil jeg gerne væk. Havser. Nu begynder jeg at svede lidt. Ej, det gør du bare ikke. Ja, jeg får klaustrofobi i små rum. Okay, så er der fight mellem mig og Oscar. Nej, det gider vi ikke, fordi det er synd. Skal jeg slå dig? Altså, hvis du vil, altså. Jeg tror på dig. Jeg tror på, at du ikke vil gøre det. Det kunne jeg heller aldrig finde på. Nej, det er sådan noget. Au! Nu springer vi. When I drink in the morning. Og nu slukker jeg den her episode. Sig farvel. Mennesker. Farvel.